om det er muligt at lave en uven. Det er ikke muligt for fanden. Hold nu på rødt. Nej. Baby. Syng, Emilie. Se, nu skal du lige have stille. Hvad laver de? Ej. Hvad sker der? Rulleskøjter. Hvad sker der der? Ej, hvad fanden var det? Hvad er det? Hvad er det? Kom den lige ud på rulleskøjter? Ja, hvad sker der? Hvad sker der? Sætter de bare en af på rulleskøjter? De kan da ikke være inde på rulleskøjter. Hvad laver de? Hvad sker der? Det kan vi jo ikke køre hurtigt her. Hvad laver de? Jeg har Ej, ingen vi skal idé. ikke være bag på. Det gør den. Er det sindssygt? Ej, kør lige op og kig. Hvad laver de? Polisen! Hvad laver de? Det er sindssygt! Hvad laver de? Jeg har bare skræmt dem helt vildt. Fuldstændig. Beep!